Hej, jeg hedder Anders Jørgensen, og jeg har virksomheden Foodinfo. Foodinfo er et online IT-system, der hjælper fødevarehåndværkere som f.eks. bagere, konditorer, delikatesseforretninger, slagter og mange andre med at lave den lovpligtige mærkning og på forskellige andre måder informere deres kunder. Så hvis du er fødevarehåndværker, så er den her video for dig. Formålet med Foodinfo kan man dele op i to. For det første så vil vi gerne gøre hverdagen nemmere for dig. Det skal være nemmere at være fødevarehåndværker. For det andet så vil vi hjælpe dig med at give dine kunder en endnu bedre oplevelse, når de handler hos dig. Begge de to ting kan vi nok godt blive enige om, at det er noget, der vil gavne din forretning. Du sparer tid, og du leverer et endnu bedre produkt, end du gør i dag. Og hvordan kan vi så opnå alt det? Jo, Foodinfo holder styr på dine opskrifter, og når de så bliver koblet sammen med vores store database over ingredienser, er vi i stand til at lave ingredienslister, næringsberegninger, allergenoversigter, og alt det andet, som både fødevarekontrollen og dine kunder gerne vil have. Alle de her dejlige produktinformationer, de kan nu bruges i en masse forskellige sammenhænge, for eksempel produktmærkning, altså etiketter på selve produkterne, butiksskilte og hyldeforkanter og skilte på selve produkterne. Men det er ikke kun sådan nogle tryksager, vi kan lave. Foodinfo giver også en hel række elektroniske muligheder. For eksempel så kan man have en infostander i butikken, hvor kunderne selv kan finde den information, de ønsker. Og ikke nok med det, kunderne kan også scanne en QR-kode med mobilen, og så komme direkte ind på en webside, hvor de på samme måde kan kigge ind i dit produktkatalog og finde information om dine produkter. Hvis de synes, det er lidt smart, så kan de endda dele det på Facebook og på andre sociale medier, og så bliver det jo lige pludselig til markedsføring. Foodinfo bruges ikke kun til at informere dit personale og dine kunder. Det kan også bruges ude i din produktion. Hvis du har en skærm derude, så kan du skalere dine opskrifter op og ned til dagens produktion, og du kan få vist checklister til afvejning. Og man kan få vist fremgangsmåden også. På den måde reduceres risikoen for regnefejl og sådan nogle, hvor langt var jeg lige kommet fejl, helt betragteligt. Foodinfo adskiller sig fra de andre systemer på markedet ved at være uafhængigt og ikke bundet op på en enkelt leverandør. Det er en kæmpe fordel for dig, for så kan du handle der, hvor du vil, og bruge de ingredienser, som du vil, uden at skulle tænke over, om du så efterfølgende er i stand til at deklarere dine produkter. Vi har råvaredata på langt over 3.000 produkter fra de fleste væsentlige leverandører på det danske marked, og der kommer flere til hele tiden. Når du benytter Foodinfo, så har du ikke bare et super godt IT-system, du er også med i et fællesskab. Du har endda mulighed for at trække på de etiketter, skilte og endda opskrifter, som andre har valgt at gøre offentligt tilgængelige. Og du kan selvfølgelig også selv bidrage. Men som udgangspunkt er dine ting selvfølgelig kun synlige for dig selv og dine medarbejdere, for hos Foodinfo så tager vi din sikkerhed meget alvorligt. Nå, men jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du tog dig tid til at kigge med i vores lille video her. Og hvis ikke du allerede er bruger af Foodinfo, så håber jeg at høre fra dig.